Vi er altså på Blistering Sands. Et dejligt kort med sådan en tredeling inde ved midten. Nogle sten ved basen, der kan ødelægges og gøre, at man kan få 2 indgange til basen. Og så bliver det spændende at se, om Protoss-spilleren Myva, som altså har 2 point over Shingles 1 point, som spiller som Zerg. Det bliver spændende at se, om han går 2 gateway igen. Og om Shingles vælger at satse på de der speedlings og med de der lidt sene og lidt specielle roaches der, som altså åbenbart har virket godt nok for ham indtil videre. I de kampe, jeg har set ham spille, der har han altså vundet de fleste af dem i hvert fald, hvis ikke alle sammen. Billigspil.dk, coolskins.dk og headweb.com. Det er altså dem, der har sponsoreret priserne til den her turnering. En præmiepulje på 1434 kroner i spil og skins til laptoppen og film, man kan streame fra nettet. Meget gode priser, man kan vinde her i den her turnering, og jeg vil opfordre alle til at invitere folk ind i den her stream, sådan at de der firmaer ser, at det var rigtig god business, og forhåbentlig støtter os igen i den næste turnering, når at spillet det altså kommer ud. Der når nok ikke at komme en turnering mere i den her beta fase 2. Shingles sender igen den her meget tydelige drone ud, og hvis det ikke var fordi, at det her gateway altså bliver placeret ned på 10 supply, hvilket godt kunne gøre, at jeg aner en 2-gate igen. 10 supply, det er altså noget tidligere end det lidt mere standard 12 supply gateway. Det kunne godt se ud som om, at Shingles han vil vælge at placere sin drone hernede, når der kommer en... Ja, der gør han det. Han prøver altså at blokere det der... Ja, Myva angriber godt nok, og får altså lige skubbet den der drone væk og bygger sit gateway. Men igen meget frækt fra Shingles side, det der med at blokere sin modstanders base af. Myva har igen bygget det sådan, at der kan slippe en enhed igennem her. Og så får vi sikkert se, at han blokerer indgangen med det der pylon igen. Spawning poolen og Extractoren er gået op på samme måde igen. Det ser ud som om, at Shingles kører et meget godt build, som han altså... Eller godt, det kan jeg jo ikke sige, om det er endnu, før at han faktisk vinder den her semifinale. Men altså han kører det samme build, og det gør begge spillere sådan set. Så det må være et eller andet med, at de har oparbejdet en rutine, en start build order, som egentlig fungerer godt for dem, og som de ved, at de kan vinde med, hvis altså de bare lige ændrer på nogle ting, hvis de microer lidt bedre, hvis de macroer optimalt. Og som der er en, der skriver i chatten, som chatten skriver, så er der altså noget med, at der er mange danskere, sådan at dem, der har spillet, det er måske ikke noget nationalt genfølelse, et eller andet, men det er nok... den måde, vi alligevel har spillet på en eller anden måde, der har gjort, at der kom sådan en tendens til, at danskere ikke kan lide at ryge ind i det der mid-game til late-game, hvor at, altså sådan kører mange baser og så videre. Danskere kan åbenbart, i forhold til, hvad der er blevet set af spil og replays og turneringer med danskere i, så er det altså noget med 1 base meget gerne. 2 baser, ja, det er fint nok. Men helt over i 3 baser, så begynder det at blive lidt farligt, og så tør vi ikke rigtigt, og så kan vi ikke rigtig finde ud af at holde styr på vores økonomi og vores makro. Og det er jeg til dels enig i. Jeg synes, at det kan jeg også kende fra mig selv, at jeg kan meget hurtigt lide, og meget bedre lide, at køre de der 1 og 2 baser, fordi jeg synes hurtigt, at jeg mister en masse overblik, når jeg har de der 3 baser, men så længe at jeg ved, at jeg spiller mod en dansker, der har det på samme måde, så er det jo sådan til et hip som haft, kan man sige. Shingles her sender altså sin drone ind, og lige et kort sekund vælger han at overveje angreb på Nexus der, hvilket han nok ikke får så meget ud af, fordi at drones altså giver en latterlig skade på. Hvor meget giver de egentlig i skade? 5 i skade, og angriber kun 1 gang per 1,5 sekund. Igen kommer der altså den her Cybernetics Core op, og Gateway bagefter. Et par hurtigt chrono-boostede Zealots ude til at holde circlings væk. Man kan overveje, om han måske kunne lade være med at chrono-booste, eller nu ved jeg faktisk ikke, om han har chrono-boostet så meget. Han har måske smidt noget af det på sit Nexus. Men om det er vigtigt, man kan overveje, om det er vigtigt at smide de der Zealots ned så hurtigt, når han er altså imod sin modstander. Og derfor er mit svar. Der kommer altså en masse speedlings der. Med en expansion her ret meget tidligere end i de tidligere spil. Men Myva har altså sin Zealots her på hold og er klar til at holde modstanderen væk, og han har også en sentry til at holde de circlings væk, der vil vælge at angribe gateway i stedet for at åbne op for porten her. Men det er fedt nok, Myva han har lige placeret sådan nogle Zealots på en sluseagtig måde, så han altså kan lukke circlings ind, men ikke helt ind i basen. Her er Shingles altså valgt at gå efter noget mere tungt makro build, hvor han altså
klogt nok har alle sine circlings fremme i fjeset på Myva her, og begynder nu at angribe de her sten, også med den lille krabbebokser herinde. Begynder altså at angribe sten, og vil meget nemt, og det er farligt for Protoss-spilleren Myva her, kunne løbe direkte ind i hans base, får han slået de her sten ned, men der dør dronen i hvert fald. Splat sagde det. Og den her Sentry kan altså ramme nogle af de her circlings i hvert fald, men det kan blive utrolig farligt for Myva, hvis han begynder at åbne sin base op til de her circlings, som hurtigt kan løbe direkte ind i hans mineral line, og altså ødelægge en masse af hans høstende probes herinde. Virkelig, jamen altså, det Shingles gør lige nu, det er jo, at han for det første åbner basen op, som jeg lige har siddet og snakket om, men også makroer lidt mere op, fordi at han kan se, at hans modstander ikke kan expande med de her circlings herude. Men nu er der altså warp gates her fra Myvas side, og han vil kunne placere en hel masse enheder ned, og så presse ud og skubbe circlings væk, og som han gjorde sidst, så lukke sin base af med en pylon. Det er muligvis det, han vælger at gøre. Lige nu der er hans opmærksomhed heroppe ved sine sten der, som man altså beskytter lidt med et par stalkers og nogle sentries. Her skubber Myva altså ud. Zealotsene der. Micro lidt rundt for at prøve at få et lidt bedre surround. Han har de der force fields på sin sentry, som han kan vælge at bruge. Wow, der kom lige en del enheder der, men han har altså også her, lad os lige se hvad der går ned der. Der går altså et par force fields ned, og der holder fjenden lidt væk. Lad os imens bruge muligheden til at se tilbage i basen, og sjovt nok så vælger Zerg-spilleren her altså opgradere missile attack, altså ranged angreb, ikke de her circlings, men altså hydralisker eller roaches i fremtiden, som han nok har valgt til at gå. Så det kunne godt se ud som at vi får den samme build order, se altså det der roach hydralisk build. Men stadigvæk flere circlings. Det kunne også være, at han gik efter banelings. Det kunne være, at vi kommer til at se et meget sent banelings næste op. Der går der altså hvad jeg tror var en pylon ned der. Yes, det var det også. Myva bliver sendt i supply block. Han har altså ikke nok pylons til at støtte sin her lige i øjeblikket. Og Shingles har altså spredt sin circling en smule ud for ikke at miste det hele til et godt force field angreb. Her er Myva lige lidt langsom til at micro, men dræber altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 circlings lige på det lille angreb, uden at miste noget der. Og warper en hel masse enheder ind her med de her pylons. Forward pylons. Jeg elsker det der, når man selv spiller som Protoss, og have sådan en pylon meget langt fremme, hvor man kan få enheder ind, fordi man altså har opgraderet de her gateways til warp gates. Og han chronobooster simpelthen 3 af de her warp gates, så han vil have en rigtig stor her nu. Og det er en hel masse zealots det her. Det kunne godt se lidt uheldigt ud for Shingles, der altså har alle de der circlings her, som er utrolig gode, men altså ikke særlig gode imod zealots. En zealot kan sådan cirka ved reglen dræbe 4 circlings. Så han skal altså have her på 4 gange den størrelse af zealots, der er, plus alle de her sentries og stalkers. Nu ser det rimelig uheldigt ud. Han skal få et rigtig godt surround, ham der Shingles, altså komme rigtig godt rundt om hæren, og helst ikke lige ind i de her zealots. Der kommer surroundet, og der kommer en hel masse force fields, der altså gør de her ranged units, de her afstandsangribende enheder, altså kan angribe circlings, og der dør så mange circlings der. Hvis vi kigger på, hvor mange enheder der er tabt, så kan vi se, at Shingles har mistet 67, 68, 70, 72, 73 enheder, hvor at Myva altså har mistet 6 enheder. Der ser det ud til, at det er GG. Der er altså en masse spinecrawlers, der kommer ind, men de er altså har været helt hernede og skulle hentes op. Der kommer en masse af de her speedlings, men som vi så før, så er de her speedlings altså selv på creepen her, hvor de er ufattelig hurtige. Lidt for langsomt, ikke så stærke. Det har ikke særlig meget at gøre med hastighed, det har altså noget at gøre med, at de simpelthen ikke kan gå imod alle de her zealots, der kommer ind. Og de der force fields igen, excellent placeret. Der siger Shingles altså GG, og Myva siger igen GG.